så, mand. Så. Hvad så, skal du ikke med at ryge noget weed senere? Ryge noget weed? Ryge noget weed, lige et par øl og måske noget heroin også. Jamen, hvorfor skulle jeg ryge det, og hvem er du? Hvem jeg er? Hvorfor skulle jeg ryge weed? Vi har været venner i 2 år, du ved sgu da godt, hvem jeg er. Jeg har slet ikke engang lyst til at ryge weed og tage heroin. Prøv nu, du skal bare med ud og ryge noget weed og drikke nogle øl. Og lige køre lidt heroin også. Kom nu lige hurtigt med ud. Lige noget weed og øl og lidt heroin. Jamen, jeg har slet ikke lyst til det. Altså, jeg har ikke penge til det. Til lidt, du har masser af penge. Nej, altså min kæreste vil ud hjemmefra, hvis jeg gør det. Prøv nu, de der penge. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle gøre det med dig. Ligegyldigt. Prøv, vi skal bare ud og have det sjovt, og det der meningen med livet for helvede. Yes. Den er ikke længere end det. Det er så ikke noget for mig. Åh, for helvede. Det er der, du holder til. Altså, gang efter gang, så kommer du også til at kunne arbejde, og kollegerne taler om det, og alle så taler om det, og hvis du først når medierne, så mister vi en hel del kunder, og det går bare ikke. Hvilke kunder og hvilket arbejde? Hvem er du? Nu har du været ansat i min firma i 5 år, og du ved godt, hvad for procedurer vi kører, og det er bare ikke acceptabelt. Jamen, jeg kender ingen procedurer. Jeg arbejder på McDonald's. Det gør du jo ikke, altså. Du er højtstående ingeniør inden for mit firma. Jeg troede, du ville blive til noget. Men det endte sådan her. Jeg tror, jeg bliver nødt til at fyre dig nu. Hvad fuck sker der her? Vi skal lige snakke sammen. Hvad mener du? Hvorfor du altid ude med drengene? Jeg vil være træt af det snart. Jeg er træt af det der fucking pis. Det er fint nok, du godt kan lide at gå ud med drengene. Det er fair nok. Men weekend efter weekend, når du har et ansvar for din søn. Du ved godt, jeg fortalte dig i 2 måneder nu, vi skulle noget den der... Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Ikke det der igen. Jeg gider det ikke. Du har et ansvar her. Du har en søn på 10 måneder. Er det ikke godt nok for dig? Er det en eller anden alderskrise? Eller hvad fanden er det, det handler om? Du kommer hjem pisse stiv og lugter af kvindeparfume ud over det hele. Jeg gider ikke mere. Okay? Det du snakker om. Jeg ved overhovedet ikke, hvad du snakker om. Nej, godt. Altså, kommunikation mellem os, det er det allervigtigste. Så står du fucking og lyver mig lige op i ansigtet. Hvad fanden har du gang i? Jeg kan ikke mere. Vil du have en øl? Tror du på skæbnen? I går. Hvem er du? Du ved ikke, hvem jeg er. Din bedste ven. Har det været igen i forhold til dine rockervenner og sådan noget? Har du været ude til stoffer og drikke det stiv med dem? Nej, hvor er det sjovt, at jeg skal ud her. Jeg vil bare benytte lejligheden til at sige, hvor er vi glade for at have dig på arbejdet. Du udmærker dig på så mange punkter, og dine kolleger er så glade, når du er der. Nå, men hvilket arbejde? Hvem er det? Ses på mandag. Så siger vi det. Hej, skat. Hvad mener du? Hvad mener du? Jeg har savnet dig. Hvem er du? Skat, ikke det der igen. Det er ikke sjovt. Jeg har bare handlet ind i 3 timer, for at jeg kunne lave din livret. Ikke lade pisse med mig nu. Jamen, du ved, altså, jeg har ikke nogen idé om, hvem du er. Hvordan skulle du lave min livret, når vi ikke engang kender den? Jeg elsker, når du prøver at være sjov. Ja, det er ikke sjovt. Vi ses, ikke også?